Det kan godt være, at vi lige her, inden vi formelt starter, kan vi jo lige sådan lige konstatere, at vi har mistet både Jan Dukker, der sad i vores bestyrelse, og som sad der faktisk fra starten. Jeg sad og tjekkede lidt, hvordan det var med Jan Dukker. Det er jo helt tilbage fra, inden Cepos sekretariat var der, der blev der etableret en bestyrelse til at tilvejebringe finansieringsgrundlaget og vedtægter og alt det der. Og Jan Dukker, han var med helt fra starten i 2004, da bestyrelsen startede op. Og jeg mener ikke, Jan har misset mere end ét bestyrelsesmøde, og det var, da han var syg og var indlagt. Altså, det var okay, at man møder op til bestyrelsesmøden, det er, hvad det er, men hold kæft, hvor har han været aktiv for Cepos, så. Og så er et fantastisk menneske. Sådan. Ja. Jamen, jeg kan ikke huske, at jeg har været til et bestyrelsesmøde før, her til allersidst, hvor han ikke var der. Var super skarp, og så gjorde han utrolig meget for os. Nå, men klokken er halv, og vi skal starte op. Vi har så også mistet Poul Schlüter, men det er der skrevet så meget om så mange andre steder, men jeg har da også skrevet en lille ting om det på JP, som vi kan linke til. Han var på mange måder en modig statsminister, det er måske lidt svært at forstå i dag, fordi nogle af de ting, man siger, ja, okay. Lidt privatisering af kryvelitselskabet. Altså, det lyder ikke særlig drastisk. Ja, plus genopretningen af dansk økonomi. Selvfølgelig genopretningen af dansk økonomi. Vi har så meget takke Schlüter for, synes jeg. Ja. Altså, han overtog morasset fra Anker Jørgensen, hvor Heinesen jo udtalte, at vi stod ved afgrundens rand, havde et underskud på 10% af BNP. Det underskud blev nedbragt, gennemført fastkurspolitik, fik indført arbejdsmarkedspension. Han har gjort så meget godt, så det er en kæmpe i Danmark, og en kæmpe borgerlig Danmark, som vi tog afsked med her. Vi kunne måske lige nævne, at der kom jo en bog, var det i anledning af, hvad var det, 20-året for? 25-året. 25-året ja, for... Den burde vi have med i dag og gøre skiftet, ja. Jeg tror på vores hjemmeside, der kan man finde den lille bog, hvor blandt andre Poul Schlüter skriver, og han skriver om, hvad de nåede, og hvad de ikke nåede. Præcis. Det er, faktisk en rigtig god bog. Jeg bladrede i den i weekenden. Vi holdt faktisk en konference, Martin, kan du huske det, på Kong Frederik? Det gjorde jeg. Hvor alle ministerne kom, og Schlüter kom også. Ja. Han brugte sig lidt over, det var lidt tidligt om morgenen, men det var en god dag. Det var det. Ja. På ret kurs hedder bogen, i anledning af 25-års jubilæet for Schlüters... Det var 25 år til tiltrædelsen i 07. Udgav vi en bog, og du skrev et kapitel om århundredesplan. Ja. Godt, vi må hellere se at komme i gang. Vi skal tale om udflytning af uddannelser, vi skal tale om ydelseskommission, vi skal tale om Venstres kulturpolitik, og så skal vi tale om reformkommissionen, og så skal vi som sædvanligt kåre ugens lavpunkt og ugens lyspunkt. Jeg hælder over i retning af, at lavpunkt skal hedde skævert, som Mads insisterer på, fordi nu lagde jeg mærke til, at Carsten også kaldte det skævert, da vi skrev om det, inden vi gik i gang, og så begynder der at ligne, at jeg er mindretal. Men vi må se, hvad der sker. Ja. Work in progress. Kan I ikke lige præsentere jer selv? Jo, jeg hedder Mads Lundby Hansen. Jeg er en glad cheføkonom i Cepos. Jeg hedder Carsten Bo Larsen, og jeg er en endnu gladere forskningschef. Så trumfer jeg. Jeg hedder også Brøns Petersen, jeg er analysechef. Prøv lige at sige det igen. Otto Brøns Petersen, analysechef og den gladeste mand i Cepos. Og jeg hedder Martin Ågerup, og jeg er dybt deprimeret. Jeg er direktør i Cepos, så jeg skal forsøge at lede de der tre, og derfor så det er hårdt. Godt, udflytning af uddannelser. Der er kommet et udspil i... fredags eller sådan noget eller andet. Ved at få slutningen af sidste uge. Tættere på, flere uddannelser og stærke lokalsamfund fra regeringen. Vi bør måske ikke sige så meget, hvad det går ud på. Der skal udflyttes en masse forskellige uddannelsespladser, men lad os sige lidt om, hvad man skal mene om det. Hvem vil starte, Carsten? Jeg vil da gerne starte. Det er jo en del af det her regional udspil, som regeringen har lavet, som vi også var inde på i sidste udsendelse, omkring det her med billigere boliglån til folk i udkanten. Så nu må man så også gå løs på uddannelsespladserne. Altså, der er jo noget mærkeligt ved regionalpolitik i Danmark, et af verdens mindste lande med transportafstand, der vil gøre enhver amerikaner misundelig. Men nu er det altså uddannelserne, der skal udflyttes. Og noget af det, man nye, der er i det her udspil, det er, at man vil nedlægge uddannelsespladser i de store byer. Både på velfærdsuddannelserne, men også på de videregående uddannelser. Man kan sige, at på velfærdsuddannelserne, altså læger, sygeplejersker og andet, der er sådan set allerede i dag, eksempelvis på læreruddannelsen, masser af ledige pladser i provinsen, i Lemvig, i Vordingborg, i Hjørring og andre steder, som de studerende altså ikke søger. Men der skal altså nu flyttes endnu flere pladser ud i provinsen.
Og det værste er jo nok det, at man nu også flytter, lægger op til 10% af de videregående uddannelser ud til provinsen. Fordi der er noget omkring forskningsmiljøer, størrelse og forskellige andre ting, som kan have nogle ret negative effekter på det. Hmm. Ja, og det grundlæggende, sådan som jeg ser det, er, at formålet med uddannelser er at uddanne unge mennesker. Og det er også forskningsinstitutioner, skal man også huske, ikke? Så det er forskning og uddannelse. Altså, det er ikke alle sammen forskning, men de fleste, mange af dem er. Og det er det, der er deres formål, og de bliver så nu brugt i et andet formål, som er regionalpolitisk, at man gerne vil have nogle flere mennesker til at bo i det, man kalder udkanten osv. Og det er måske et generelt problem i samfundet, synes jeg, at man ønsker, at alle mulige institutioner aktører i samfundet, der har et formål, at de skal tjene alle mulige andre formål også. Og det er, hvis det ikke er de formål, de er gode til at tjene, så kan det blive enormt uhensigtsmæssigt. Ja, hvis det er rigtigt at gå ud over dem, altså skader deres aktivitet. Ja, lige præcis. Ja, det er jo en form for misbrug. Altså formålet med uddannelsespolitik og forskningspolitik, ja, det er jo, og det offentlige aktivitet i det hele taget, det er jo at levere den bedst mulige ydelse til den lavest mulige pris. Og her der bruger man det altså til noget andet. Jeg synes, vi vil generelt sige, at vi i Danmark kan prise os lykkelige for, at vi har meget lidt af den slags i forhold til sådan egentlig korruption, som vi ser i andre lande. Ikke? Altså der er det jo sådan noget med, at man bruger offentlige byggekontrakter til i virkeligheden at belønne partikammerater med, eller man ansætter partikammerater i skolelærerstillinger, bare for at skaffe dem en indkomst. Og det er vi heldigvis fri for. Og det her er jo ikke korruption på nær samme måde, men det er jo i virkeligheden at skride det centrale formål, nemlig at levere de offentlige ydelser så billigt og så effektivt som muligt. Og jeg synes også, en ting, man måske skal bide mærke i, jamen det er, at når vi ser på, hvordan universiteterne i Danmark er rangordnet, så er det altså helt klart, det er de gamle, centralt beliggende universiteter, der klarer sig bedst i de forskellige rangordninger, man laver af. Hvor gode er de til at undervise, hvor gode er de til forskning. Altså, det er København, det er Aarhus, det som er overhovedet, DTU. Som overhovedet DTU. Formår. Ja, og DTU, ja. DTU er som også... Som overhovedet formår at placere sig i de internationale rangordner, sådan inden for... Ja, jeg tror, de er jo... 150 eller sådan noget, ikke? Jo, men de er jo... Ja, der bliver lavet forskellige, jeg tror også. Ja. Altså, man har også, andre med. Og man kan selvfølgelig også godt sagtens finde eksempler på, at der er god uddannelse i på nogle af de andre universiteter, sagtens. Men det viser noget om, hvor svært det er at replikere de der miljøer. Og det er svært at skabe det samme miljø et helt andet sted. Og derudover, altså det her med at forsøge at stoppe en megatrend, som man ser i alle lande, hvor folk flytter fra land mod by. Jeg tror, vi talte om det i sidste uge også. Det er jo i sig selv svært, og at forestille sig, at man kan gøre det med lige præcis placering af uddannelser bestemte steder. Der er ikke rigtig noget belæg for det. Det er noget, man bare gør. Det er det samme med udflytning af statslige arbejdspladser. Det er noget, man gjorde, fordi det så det ud, som om man gjorde noget, men der er ikke rigtig belæg. Altså den forskningslitteratur, der var om det, udflytning af statslige arbejdspladser, den sagde, at det gav ikke ret meget. Erfaringen fra andre lande var dårlig med hensyn til det, der er formålet, at få folk til at bosætte sig i udkanten. Og som Otto var inde på sidste uge, uden at vi kom ind i dybden på det, jeg tror måske, det er værd at dvæle ved det øjeblik. Altså det, som i øjeblikket er det helt store dyr i åbenbaring politisk, det er, at hvis 70%-målsætningen på klima skal mødes, så skal der altså nedlægges i tusindvis af arbejdspladser i dansk landbrug. Prøv lige at sige lidt mere om det. Ja, altså, vismændene har prøvet at regne på det. De mener, at man kan klare 70%-målsætningen billigere, end andre gør, for eksempel Klimarådet og os. Men til trods for det, så siger de, at de regner med, at dansk landbrug, det vil sige landbruget og fødevareerhvervene, de skal aflevere mellem 15.000 og 20.000 arbejdspladser for at nå 70%-målsætningen. Og det er jo simpelthen fordi, landbrug er meget drivhusgasintensivt, så derfor så skal vi reducere landbrugsproduktionen ganske meget,
hvis vi skal nå målet på en omkostningseffektiv måde. Og det kommer til at ramme nogle erhverv, og det kommer til at ramme nogle erhverv, som ligger i de beslutninger i udkantsområdet. Ja. Og så kommer man med den her lille bitte ting, som formentlig vil have meget, meget lille effekt på, hvem der bor i udkanten og hvem der bor i byerne, men det vil formentlig forringe nogle uddannelser og gøre dem dyrere osv., samtidig med, at man gør en kæmpe stor ting, som uden tvivl vil føre til en kæmpe fraflytning fra land mod by. Det hænger ikke rigtig sammen, må man sige. Mads, Ydelseskommissionen. Ja. Der er kommet en rapport her kl. 10. Ja. Den er spritny. Præcis. Hvad hedder den? Den hedder Samlede anbefalinger til et nyt ydelsessystem. Ja. Hvad er det for nogle ydelser? Jamen, det er kontanthjælpssystemet, som Torben Tranæs er kommet med et bud på, hvordan det kan laves om, så det bliver mere enkelt. Torben Tranæs er en dygtig fyr, direktør i VIU. Vi bruger ham meget ofte på vores festkonferencer. Og han er nu sammen med blandt andet Jytte Andersen, Jon Kvist fra RUC, og andre lavet et udspil til et nyt kontanthjælpssystem. Og det bliver mere enkelt. Jytte Andersen, en tidligere minister? Arbejdsminister. Ja, ja. She's still going strong. Jeg var faktisk til et møde med hende og Tranæs for et halvt år siden. Der var hun rigtig, rigtig skarp. De kommer med et mere forenklet system. Jeg skal lige nævne, at pressemødet var kl. 10, og vi har kun kigget kort tid på det. Men grundprincippet det er, at vi får en grundsats, som ligger omkring SU-niveauet. Altså på kontanthjælp? På kontanthjælp, og så kan der komme diverse tillæg, whatever. Og så er det sådan, at hvis man har været i beskæftigelse inden i 2,5 år, inden for 10 år, så kan man få en forhøjet sats. Det giver et incitament til at være i arbejde. Det giver noget af den beskæftigelseseffekt, som jeg kommer tilbage til. Og man kan også få den højere sats ved at tage en erhvervskompetencegivende uddannelse. Men først fra man er fyldt 30 år? Ja. Og så er der et forsørgertillæg til børnene, og der kommer også et ekstra tillæg på 450 kroner per barn, maksimum 1.800 kroner, hvor man skal op og søge hos kommunen til diverse udgifter til børnene. Hvis man kigger makroøkonomisk på det, så vurderer Torben Tranæs, at det øger arbejdsudbuddet med 750 til 950 personer. Og det synes jeg godt, at de kommer med et udspil, der giver flere hænder derude, fordi virksomhederne mangler arbejdskraft, det øger vækstpotentialet i dansk økonomi. Og Mette Frederiksen står på minus 10.000 i arbejdsudbudsvirkning indtil videre, så hvis man gennemfører det her, så bliver det omkring 9.000. Jeg synes også, det er positivt, at man cutter udgifterne til kontanthjælp samlet set. Man sparer 200 millioner kroner. Der vil jeg foreslå, at man bruger 200 millioner kroner ikke på lavere topskat, men på et øget beskæftigelsesfradrag, så øges arbejdsudbudsvirkningen, så bliver den større. Men altså, samlet set er det jo ikke nogen, altså, det er jo ikke store ting. 200 millioner. Nej, det er rigtigt. Og man skal huske på, at den politiske del af det her, det er jo Enhedslistens og de radikale, det nye makkerpar i dansk økonomisk politik, der jo har slået på, at man skulle halvere børnefattigdommen. Det kommer man ikke i nærheden af. Man reducerer antallet af børn i det, man betegner som lavindkomstgruppen, med 4.000 til 6.000. Så hvor vi tidligere havde 60.000 fattige børn ifølge Danmarks Statistik, så har man nu ifølge Træningskommissionen i 54.000 til 56.000 børn i lavindkomstgruppen. Jeg vil lige jeg skal lige høre, hvordan det fungerer. Ja. Fordi jeg fik indtryk af, da du talte i begyndelsen, at det vil reducere nogle ydelser, men der kommer færre børn i lavindkomstgruppen. Ja. Hvordan hænger det sammen? Jeg har ikke et comprehensive overblik endnu, Martin, men hvis jeg må give et bud, uden at jeg bliver hængt ud af detektor og alle mulige andre, så er det jo fordi, at man laver et forsørgertillæg, og man laver også et børnetillæg, som man kan søge op hos kommunen. Det kommer selvfølgelig forsørgerne og børnefamilierne til gode. Så har jeg set, og det er jeg så glad for, at man fjerner aktivitetstillægget til kontanthjælpsmodtagere. Aktivitetstillægget, det er newspeak for, at man hverken kan tage et uddannelse eller tage et job. Det fjerner man, så er der nogen, der går ned i ydelse der. Jeg synes, det er dejligt, at man fjerner et ord, som ingen forstår noget af. Så der er nogen, der går op, og der er nogen, der går ned, men samlet set, så går det i
samlet set går det i minus i udgifterne på 200 millioner. Jeg kan også se på den samlede Gini-koefficient, der skriver de 0,0 med plus, det vil sige, at det svagt øger uligheden i vores samfund. Og der kan man sige, det ligger i rigtig god forlængelse med Frederiksens generelle økonomiske politik. Hun har jo siden hun tiltrådte arbejdet ret målrettet på at øge uligheden. Bare nævne, hun har gennemført 39 skattestigninger, og det er de 10% svageste, de 10% med laveste indkomst, der er hårdest ramt af det. Nej, jeg vil sige, det største lyspunkt i dag, det er ikke kommet til, det er, at man ikke opererer med en fattigdomsgrænse længere. Man siger det, som det er. Det er en lavindkomstgrænse. Så man opererer ikke med en fattigdomsgrænse, man kalder det lavindkomstgrænse, det synes jeg, det er det rigtige at gøre. Altså, som Peter Hummelgaard så rigtigt skriver i dag, det første gang, jeg roser ham, siden han tiltrådte som beskæftigelsesminister, at man er altså ikke fattig, hvis man er to voksne og to børn, og har en disponibel indkomst efter skat på 300.000 kroner. Det kan man kalde en relativ lav indkomst, men det har absolut intet som intet med fattigdom at gøre. Okay, er nogen af jer, der vil kommentere på det her? Så iler vi videre til den næste. Jan E. Jørgensen, som jo for en uge eller to siden, jeg kan ikke huske, hvornår det var ugens lyspunkt. Han er ude med riven, kan man næsten sige, mod sit eget partis fortid i går søndag. Venstre i opgør med fortiden fortryder beslutningen om DR og 24-7. Ny kulturordfører og ny kulturpolitik i Venstre. Hvad siger du, Otto? Ja, det må man sige. Altså, jeg synes, det er meget, meget voldsomt at komme med de her udmeldinger, også måske specielt i lyset. Hvad er det helt nøjagtigt, han siger? Jamen, altså, det han siger, det er, at han fortryder, at man har sparet på Danmarks Radio. Så lad os lige tage den først. Hvad siger du til det? Jamen, altså, realiteten er jo, at Danmarks Radio har fået, altså får en... Den får langt største del af den mediestøtte, der bliver givet i Danmark. Og det er ovenikøbet sådan, at frem til den tidligere regering besluttede sig for at skære i mediestøtten, så var det en voksende andel, man fik. Simpelthen fordi de private medier, som får langt den mindste del, ja, de har på grund af mange ting, men de er jo simpelthen under pres. Og det pres betyder, at de får mindre og mindre i støtte. Vi lavede en analyse for nogle år siden, og den viste meget bekymrende, at Danmark er et af de lande, vi sammenligner os med, hvor staten fylder allermest i mediebilledet. Altså det er meget mere end for eksempel Norge, Sverige og Tyskland. Allerede Fogh-regeringen fik lavet sådan en rapport i 2008, der sådan set viste det samme. Der bliver lavet EU-kommissionen støtter en stor rapport om udredning om mediepluralisme i Europa, og vi klarer os generelt rigtig, rigtig godt sammenlignet med Tyrkiet og Ungarn og de fleste lande, klarer vi os rigtig, rigtig godt, bortset fra et punkt. Og det er lige præcis, når det drejer sig om den der massive ejerandel, der er i medierne, som skyldes, at vi har Danmarks Radio. Så, og TV2. Og TV2, ja. De statslige medier fylder enormt meget i mediebilledet. Det er noget med, nu kan man måle det der på bestemte, på forskellige måder, og andele af hvad og sådan noget, men et tal, jeg kan huske, det er 80% af et eller andet måde at gøre det op på. Jeg tror, det er den samlede støtte. Det var der, man lå det der i, okay. da det var værst. Og så er det lidt mærkeligt. Altså, når statsstøtten fylder mere, de statsstøttede medier fylder mere end i Sverige og Norge og Tyskland, at man så har et liberalt parti, hvis mediepolitiske pejlemærke lige nu er, at Danmarks Radio må gerne fylde mere. Ja, og jeg vil sige, prøv lige at se på, hvad det er for et parti. Altså, i Danmark har vi har en tradition for en folkelig, uafhængig kultur. Og det er faktisk, altså gå tilbage til Grundtvig, det er noget med frie skoler. Vi har mange frie skoler i Danmark. Vi har frie kirker. Vi har haft en stærk partipresse knyttet til Venstre. Så Venstre, vil sige, har været dem, der har båret den der
den der opfattelse. Og nu, hvis man læser interviewet, det er faktisk meget langt interview, så man kan nok ikke beskylde Jan E. Jørgensen for at ikke have fået lov til at få taletid. Hvis man læser det, han siger, så er det jo en... Det er lidt et skifte til den der, synes jeg, meget åndløse kulturpolitik, der bare går ud på at måle kulturpolitikken på, hvor mange penge man giver. Og det er faktisk det, han argumenterer for. Så får staten ret meget, ikke? Præcis. Staten får utrolig meget. Så på den måde giver vi er vi meget langt fremme. Det er en bekymrende udvikling, og man skal jo være klar over, at udviklingen på mediemarkedet går meget, meget stærkt. Altså, vi har set specielt den skrevne presse den er af mange grunde. Altså, de har en forretningsmodel, som er svært ved at klare moderne udfordringer. Men det pres, de er under, det bliver altså meget kraftigt forstærket af den statslige mediepolitik. Så går, og jeg vil sige, der synes jeg, at kæden hopper helt af, det er, at Danmarks Radio har en kæmpe stor kommunikationsafdeling. Forsøger ofte det spin at sige, ja, men truslen er slet ikke os. Det er de der fæle amerikanske tech-giganter. Det er Facebook og det er Google. Og det går ud af det. Og det er jo simpelthen fuldstændig forkert. Altså, man ser på det, så bliver der ikke lavet noget væsentligt nyhedsjournalistik, hverken af Facebook eller Google i Danmark. Det gør der altså ikke. Det er Danmarks Radio, som især som fylder rigtig meget på de nye medier. Som en statslig konkurrent til de frie private medier, ja. Ikke? Jeg er fuldstændig enig, Otto, i, at det er simpelthen ugens skævert, det her. Nå, ja, du har allerede kåret. Ja, det ved jeg ikke. Ja, men så lad os gøre det. Du er gået direkte. Nu har vi haft Simon Kollerup, der gik fra at være ugens lavpunkt til at være ugens lyspunkt. Og det kan også ske for Jan E. Ja, præcis. Jan E., du går denne her gang fra at være ugens lyspunkt til hver ugens lavpunkt. Selvfølgelig, det er dit partis politik, du repræsenterer her, men, og det vi kan håbe på, det er, at der kommer noget, altså det der er totalt fraværende, det er nogle overvejelser om, hvorfor det skal være en bestemt institution, der skal støttes med public service. Altså, Venstre har vist vejen på et tidspunkt, ikke så meget lige i øjeblikket, men har vist vejen med hensyn til at indrette velfærdsstaten, så den i højere grad var baseret på borgeren frem for systemet, at man frit kunne vælge for eksempel privat hospital eller ældrepleje eller noget andet. Skal vi ikke have samme udvikling, Jan E. Jørgensen og Venstre, på medieområdet? Skal man tvangsindlægges til, at det er Danmarks Radio, der leverer public service, eller må vi gerne få en konkurrence og så borger et frit valg imellem forskellige udbydere af public service? En enkelt tilføjelse, Martin. Ja, hvis I politikere i øvrigt lidt formynderisk, at vi ikke selv kan finde ud af, hvad der er god kvalitet, og I gerne vil kvalitetssikre, jamen så lav en voucher, afsæt en pulje, og så lad aktørerne på markedet slås om den pulje. Det skal ikke tildeles Danmarks Radio. Ja, en enkelt tilføjelse. Vi taler hele tiden om DR. Vi skal altså huske på, at TV2 er også statsejet. Jeg synes, det er ret bekymrende, at de to public service nyhedskanaler, vi har i Danmark, som sidder tungt på nyhedsformidlingen på de elektroniske medier, de er begge to ejet af staten. Og jeg synes, det er bare så ærgerligt under Vlak. Jeg synes, det var godt, at man skar i det her. Jeg synes, det var ærgerligt, at man ikke kom igennem med en privatisering af TV2, som man ville. Det var Dansk Folkeparti og Thulesen Dahl, der ikke ville det. Jeg har et enkelt fif til Jan E., hvis du i næste uge vil have ugens lysende lyspunkt, så skal du meddele på forsiden af Jyllandsposten, at det første Ellemann gør, når han bliver statsminister på et tidspunkt, hvis han bliver det, det er, at man privatiserer TV2. Så kan han være kandidat til ugens lyspunkt. Kan han ikke det? Absolut. Det kan blive på mange forskellige måder, vil jeg så sige. Og det tror jeg, at Jan E. bliver igen, fordi han er en god mand. Ja, det tror jeg også. Lige præcis her skal der arbejdes med det. Ja. Godt. Vi skal videre, medmindre du brænder ind med noget. Nej, jeg kunne kun sige, at der er jo medieforhandlinger lige om lidt. Og derfor er det altså helt, helt afgørende, at partierne i Blå Blok, og måske specielt Venstre med den
tradition, de har, at de simpelthen får, får lavet, får samlet sig sammen og får lavet en ordentlig mediepolitik. Det er et vigtigt spørgsmål. Et meget, meget vigtigt spørgsmål. Mm. Godt. Vi skal videre til Reformkommissionen. Har jeg noget på den? Nå ja. Reformkommissionen har også været ude med en ny rapport. Altså, man kan godt mærke, at corona er ved at fortage sig, for der sker ting og sager. Erkendt, forsøgt løst, uløst, siger Reformkommissionen. Prøv lige hurtigt at skitsere, Carsten, hvad er Reformkommissionen? Det er Nina Schmidts. Ja. Og den er også kaldt anden generations reforms. Anden generations reformer, ja. Hvad er den, og hvad er det, den her rapport siger? Det er en kommission, der er nedsat for at løse nogle af de, man kan sige, evil problems, som tidligere kommissioner ikke har løst. Og man kan sige sådan helt overordnet set, så skal den også betjene sig af nogle andre redskaber end hidtidige kommissioner, som man ligesom har ændret på en ydelse og skabt økonomiske incitamenter. Så skal man kigge på nogle andre redskaber og kigge på nogle af de mere lidt svære problemer, som man kan finde. Og det er så deres første bud på, hvad er de svære problemer, og hvad er løsningerne? Okay. Yes. Ja. Jeg må jo sige, at der er lyspunkter i det her, og der er lavpunkter i det her. Jeg synes, at det er godt, at hun har signaleret et højt ambitionsniveau. Det kommer egentlig ikke bag på mig, men det synes jeg er godt. Altså, siden 2001, der har man øget beskæftigelsen med 200.000 via rigtig gode reformer. Nu går Mette Frederiksen baglæns med minus 10.000, men hun signalerer, at nu skal vi gå den anden vej igen, og det synes jeg er positivt. Et andet lyspunkt i det her, det er, at når man læser i den der fine rapport på side 13 ned og skal ind og læse det alle sammen, så er der en meget overraskende melding, fordi tidligere det hedde sig, at man ikke vil reducere nogen offentlige ydelser i Danmark. Nu står der med flammeskrift, at kommissionen kan foreslå reduktioner i offentlige ydelser, hvis det er sådan, at det øger beskæftigelse og velstand. Og det gør reduktionen i ydelser. Og så er jeg også så glad for, at hun kigger på dimittentledigheden. Det tager hun ind som et tema i et faktaark, hvor hun konstaterer, at der er 20.000 dimittenter nyuddannet fra blandt andet universiteterne, der er ledige, og det er en høj ledighedsgrad, og hun skriver også meget klart, at det er blandt andet fordi, at vi har det, der i Danmark hedder dimittentsatsen, det vil sige 14.000 kroner til en nyuddannet ledig akademiker. Den har man ikke i nogen andre lande. Det beskriver hun som et særskilt problem. En anden positiv ting at bemærke, det er, at Nina Schmidt i en artikel i Altinget, har vi et link til den? Regeringen har været ude at sige, at det er rigtigt nok, at vi har reduceret ledigheden med 10.000, og vi har lovet de radikale i forståelsespapiret, at dem skal vi finde et andet sted. Ja. Men det må være Nina Schmidts reformkommission, der skal finde det i anden generationsreformer. Og det tager hun jo klart afstand fra i Altinget. Der melder hun det ret direkte hus forbi og siger, at hvis regeringen vil finde de der cirka 10.000, så kan de jo bare gøre det med de værktøjer, der allerede er i værktøjskassen. Det er ikke noget, der kommer fra hendes kommission. Det er noget, de skal tage fat på en anden type mere langsigtede problemer og mere runde problemer. Så det er sådan set bare at komme i gang. Det i hvert fald aflyser hun jo en syltekrukke der. Og en af de gode ting, det er, at der kunne være en fare for, at Nina Schmidts anden generations reformskommission blev brugt til at sige, at nu har vi så løst problemet med de der 10.000, vi har reduceret arbejdsudbuddet med et eller andet fluffy, hvor man ikke rigtig ved, hvad effekten er på beskæftigelsen fra anden generations reform. Fordi i sagens natur er Nina Schmidt i gang med at finde nogle nye reformtyper, som vi ikke rigtig ved virker, og hvordan det skal gennemføres, og det er komplekst og besværligt osv. Og derfor så går det altså ikke, at regeringen siger, at dem finder vi derovre. Der er en Jeg tror, det kommer til at ske alligevel, som følge af side 13, som er kommet ind meget, meget sent i processen med at skrive den rapport. Jeg vil også lige nævne, nu har vi været positive, det er også grund til, men altså, når man læser forsidinterviewet på Berlingske Tidende, der er altså skeptisk. Nina Schmidt, hun siger, at vi bliver nødt til at lave reformer for at finansiere højere offentlige udgifter i en af de største velfærdsstater i verden. Og udgiftsvæksten er ikke stor nok ifølge Nina Schmidt, og derfor bliver man nødt til at gennemføre reformer, der kan finansiere altså flere offentlige ansatte. Og jeg undrer mig lidt, altså ifølge Finansministeriet, så skal den offentlige sektor vokse med 1% om året frem til 2040. Det er næsten dobbelt så meget som det demografiske træk. Så der havde jeg gerne set, at hun angav nogle løsninger til, hvordan man kan forbedre velfærdsservicen, ikke bare ved at ansætte flere i den offentlige sektor, men for eksempel ved arbejdsmarkedspension overtog en større del af baduljen. Så undrer jeg mig også over,
at hun siger det her med, at der er ikke holdbarhed på de offentlige finanser, vi kører direkte mod en mur. Så nu har vi to kommissioner, der arbejder i hver sin retning. Nina Schmidts kommission arbejder ud fra en forudsætning om, at der ikke er holdbarhed på de offentlige finanser. Det er så direkte forkert, og vi skal ud og finde finansiering. Det er en kommission, det er Nina Schmidts kommission. Så har vi en anden kommission siden, det er Jørgen Nergård-kommissionen. Den skal se på, hvordan man svækker den offentlige saldo efter 2040 ved at bløde op for levetidsindekseringen. Det er ikke så meget en kritik af Nina Schmidt det her, det er mere en kritik af regeringens økonomiske politik, som sejler og som stikker i alle mulige retninger. Ja, det gør den. Også på en mere kort bane, ikke? Med hensyn til, hvor det er konjunkturpolitik og så. Det er vigtigt til at tale om nu. Vi skal lige nå at kåre ugens lyspunkt, og det bliver ham her på billedet fra bagsiden af Weekendavisen, Rasmus Visby, som i Hillerød. Det er sådan set ikke en ny historie, men jeg blev mindet om den, da jeg sad og læste Weekendavisen her i weekenden. Rasmus Visby, der sad i Hillerød og blev forbandet over, at det lokale affaldsselskab ikke længere ville tage imod hans haveaffald. Og så gik han ind og tjekkede deres regnskaber og hvad direktøren fik i løn og så videre. Og så har han altså skabt en masse ballade med de der affaldsselskaber og forsyningsselskaber og så videre. Vi har ikke desværre så meget tid til at perspektivere det, fordi tiden er egentlig gået, men han er en fantastisk fyr. Hillerød Street Blues hedder den på bagsiden af Weekendavisen. Tjek Rasmus Visby, han har et podcast, der hedder Visbys Verden. Og vi har lavet nogle analyser af hele den her branche med forsyningssektoren og affaldssektoren osv. Der er meget at komme efter, det må vi tale om i kommende udgaver af Bagom Nyhederne. Tak fordi I lyttede med. Bagom Nyhederne, det sendes dels live på Facebook kl. 11.30 hver mandag. Og så kan man også høre det i podcasten Samfundstanker, som kan findes i enhver podcast-app. Tak for nu.